fantastisk. Sigel. Nej, Sigel. Jeg spildt mænd. Jeg spiste manden. Ja, det fik manden gaven af livet. Ja, jeg fik også en. Og jeg har hjulpet Martin med sit løgn. Og stegte sild og æg og rejer og fiskefilet. Og så kommer der jo... Julefrokost på Kirkens Gårdsager. Hovedret, og så skal vi quizze! Og det er golden note. Ja, jeg føler mig rumlefed. Hvad? Rumlefed. Nå, ja, det smager godt, så man kan så meget. Og så spiste vi risalamang. Mere. Risalamang. Fantastisk. Så skal vi til den... Vi har jo... Vi har da været igennem det hele nu. Nu skal vi ind og give ekstra nummer, vi skal have præmier og alt muligt lækkert. Og det hygger sig, selvfølgelig gør det det. Plastikstjerne, plastikgrænder, plastikskilde, så glemte du at blive.